Ja, du skal lige sige hej. Hej. Hej bedstemor og bedstefar. Hej, min mor og bedstefar. Ja, det kan jo godt være, der snart er fyldt ned i opvaskemaskinen. Efter I har spist i aften. Og hvis I gerne vil tænde for den, ikke I skal, men I kan, så går man lige ned i skabet her. Dut. Prøv at åbne helt Olivia. Ja. Og så hernede. Lige hernede. Dut. Der er der opvasketabs. De er her. De skal lige åbnes. Og vi plejer bare at lægge dem i den her. Dut. Lige der. Så bliver de opløst sammen med opvaskemaskinen. Det skal ikke ligge i et eller andet fancy skuffe eller noget. Og Så lukker man. ja, så lukker vi der. Og så lukker man for opvaskemaskinen. Og hvis man vil tænde, stop Olivia, stop. Hvis man vil tænde for opvaskemaskinen, så skal man starte med at trykke på den der. Så kan man se, den lyser i. Ej, hold op Olivia. Prøv lige at flytte fingrene. Tak. Så kan man se, den lyser i øko. Tager 3 timer, og så slutter man med at trykke på start. Og så lukker man bagefter. Så kører den. Det er sådan set bare det. Så god fornøjelse med det. Ha' en god dag. Ha' en god dag. Vi ses.